Hej, jeg hedder Rusjan, og jeg er distributionschef herinde hos Post Danmark. Post Danmark AS er en virksomhed, som distribuerer pakker, breve, magasiner, reklamer og varer for private og erhvervskunder i Danmark og Norden. Post Danmark er en del af den dansk-svenske koncern PostNord, der er den førende leverandør af kommunikation og logistikløsninger til, fra og inden for Norden. Post Danmark ejer eller delvist ejer en masse datterselskaber. Blandt andet ejer de E-Box, Datterscanning AS, Distributionsservice AS og Postfeed Management AS. Udover disse datterselskaber, så har de også et samarbejde med visse virksomheder, blandt andet Coop Danmark, Dansk Supermarked, OK Plus og Post- og Telemuseum. Og nu vil jeg give ordet videre til en medarbejder, som vil give en god beskrivelse af, hvilket marked vi opererer på. Goddag, mit navn er Jonas. Jeg er direktør her hos Post Danmark. Jeg vil komme lidt ind på markedet. Vi befinder os på det røde ocean, også kaldet Red Ocean, da der er så mange, som der opererer og konkurrerer om markedsandelen. Vi har diverse konkurrenter, såsom GLS og UPS. Vores største konkurrent det er GLS, og de er også markedsfølgere. Vi har den største markedsandel, så det vil så sige, at vi er markedsledere. Jeg vil nu give pakken videre til pakkeomdeleren. Hej, mit navn er Thomas, og jeg er ham, der leverer pakkerne hos Post Danmark. Jeg vil gerne tale lidt om sponsorering omkring Post Danmark Rundt, som er et cykelløb, vi har haft her hos Post Danmark siden første gang var i 1985, hvor vi har gennem nogle etaper kørt rundt i hele Danmark, hvor vi har samlet en masse cykelryttere, og så for publikums skyld, så har vi sponsoreret det her løb, og gennem det skabt en masse omtale. Det starter i 1985, og har siden da vi har været oppe på 1 million med publikum, der kommer og kigger. Men det har gennem tiden sådan stoppet flere og flere gange, og efterhånden er det ikke rigtig stort mere. Derfor har vi begyndt at snakke om nogle nye sponsoraktiviteter, vi kunne finde på. Og heriblandt har der været op at vende sådan noget med noget sponsorering af fodbold. Da vi kender TV2 Zulu har engang det her Zulu-hold, hvor de inviterede kendt ind for at spille fodbold. Og det er sådan noget der, vi har tænkt os måske at eksperimentere med. Men samtidig også med noget professionelle fodboldspillere, hvor vi en gang om året laver en lille liga eller en turnering, hvor der så kommer nogen ind og spiller fodbold ligesom mod hinanden. Og her igennem prøver at skabe en masse publikum, og vi tror også, det vil være stort i medierne. På grund af, nu kommer der kendte, eller der kommer professionelle fodboldspillere. Og det var egentlig det, jeg ville fortælle om sponsorering. Og jeg vil gerne give pakken videre til vores pakkechef. Lige om 2 sekunder. Hej, jeg vil godt fortælle lidt om Post Danmarks event med Post Danmark Rundt. Og det, de har gjort der, det er, at Post Danmark har valgt at være hovedsponsor for det her event her. Og dermed har de sørget for, at der er en masse logoer med i det her event her. Hvor det er, vi har alle de cykelryttere, som skal cykle en lang tur her. Og det er det, vi kalder sportseventet, eller sportssponsorering. Det der, de har gjort, det er, at de har sørget for, at der er en masse logoer rundt om forskellige steder i det her event her, blandt andet på de forskellige cykler og et kæmpe klistermærke på de forskellige biler. Det sørger for, at de får noget omtale, blandt andet med deres Godwill. Det Post Danmark får ud af at lave den her sponsorering, det er, at folk måske vil gå ind og kigge, hvad det egentlig er for et event det her. Så hvis de går ind på deres hjemmeside, så står der, at Post Danmark leverer 6 dage om ugen breve og pakker til 2,6 millioner og forskellige andre informationer om Post Danmark. Det er altså det, de får ud af at sponsorere sig på den her måde, altså få noget mere kendskab til Post Danmark. Og nu vil jeg give pakken videre. Hej, jeg hedder Binjam, og jeg vil gerne fortælle om målgruppen for det her Post Danmark Rundt. Vores målgruppe er mindre virksomheder eller nyopstartede virksomheder, der normalt vil have svært ved at få deres produkt ud til en stor folkemængde. Og så på den her måde kan ligesom få deres reklamer op på de her biler, der kører rundt til cykelløbet, og så kan en stor folkemængde se deres produkt. I 2015 så var det virksomheder som Dana og Nørrebro Bryghus, der enten
små virksomheder, eller også har de bare ikke en stor markedsandel i Danmark. Så ja, det er deres målgruppe.